Ugens med Anna Lind. Hej og velkommen til Ugens med Anna Lind, fuldstændig coronafri. Jeg har sprittet godt af og sørget for, at der ikke er en eneste af nyhederne i dag, der handler om corona. Ugens sang. I den her uge, der har sangen Tootsie Slide med Drake ligget højt på hitlisterne. Har du hørt den? Den er god at danse til, og der hører faktisk også en dans med, fordi der bliver nemlig sunget, hvordan du skal bevæge dine fødder til den. Højre fod op, venstre fod slide, venstre fod op, højre fod slide. Det er selvfølgelig allerede gået amok med hashtag Tootsie Slide Challenge på TikTok, hvor folk de danser trinene. Og jeg tænker, at jeg også lige vil prøve. I'ma show you how to get it. It go right foot up, left foot slide. Left foot up, right foot slide. Basically, I'm saying either way we 'bout to slide. You can't let this one slide. Der er mange, der mener, at det er med vilje, at det her det ligesom bliver en stor viral ting. Fordi når du hører en dans med i sangen, så kan man godt regne ud, hvad der så sker. Det her, det er faktisk ikke første gang, at Drake han laver en sang, som bliver til en challenge på sociale medier. I sommeren 2018, der tog hashtag InMyFeelingsChallenge også internettet med storm. Det gik ud på at danse til Drakes sang InMyFeelings med en åben bildør, mens bilen stiller afsted. Det anbefaler jeg ikke nogen at gøre. Men du kan jo give Tootsie Slide et skud. Ugens mad på tv. Du har måske hørt før, at reklamer kan påvirke, hvilken mad vi får lyst til. Men vidste du godt, at tv-programmer også kan gøre det? Krabbebøger fra Svampebob Firkant, pandekager i Rasmus Klump og slik i alle mulige tegneserier. Synes du, at det ser lækkert ud? Jeg har i hvert fald altid haft mega meget lyst til at smage en krabbebøger. Også selvom jeg godt kan regne ud, at den ikke er mega sund. Forskere fra Spanien har fundet ud af, at når bestemte madvarer de bliver præsenteret for børn, så stiger sandsynligheden for, at de får lyst til den slags mad. Og hvis du nu tænker over det, så er det ikke særligt tit, at karakterens livret i børneprogrammer er grøntsager. Det er usund mad. Og det er der faktisk en god grund til, fordi i mange amerikanske programmer, der er der det, der hedder product placement, som betyder produktplacering. Altså et firma betaler for, at deres produkt er med i programmet. Og nogle af dem, der er allermest kendt for at gøre det, det er Coca-Cola. Men hvad synes du egentlig om, at der er nogle firmaer, der betaler penge for at have deres produkter med i programmer? Jeg kunne helt vildt godt tænke mig at høre din holdning, så skriv den ned i kommentarfeltet. Ugens premiere. På søndag, der er der premiere på DR's nye naturserie, Vilde Vidunderlige Danmark. Der er blevet filmet i over 4.000 timer i den danske natur. Og nu der kommer det hele så i 5 afsnit på DR1. Og vi kommer helt tæt på. Serien er produceret i Danmark, men skal være på niveau med mange af de flotte udenlandske naturprogrammer, som du måske har set før. Du lægger nok ikke særlig meget mærke til dyrene i naturen, når du bare sådan lever dit almindelige liv. Jeg føler i hvert fald ikke, at jeg ser andet end måger og et ærn en gang imellem, hvis jeg er rigtig heldig. Men jeg føler egentlig heller ikke, at jeg er nok ude i naturen. Og det er der også mange af jer, som føler, at I ikke er. I en ny undersøgelse, der er på vej fra Center for Børn og Natur, der siger 1 ud af 3, at de faktisk gerne vil mere ud i naturen. Og når I siger, hvorfor I ikke kommer mere ud, så er en af grundene særligt, at I hellere vil bruge tid på computer og sådan noget. Men er du enig? Synes du, at du kommer nok ud i naturen, eller vil du gerne mere ud? Skriv det i en kommentar. Ugens fraklip. Velkommen i studiet, Jonas. Tusind tak. Vi holder jo lige lidt god afstand, men er du klar til at se nogle fraklip? Ja, helt vildt. Her. Nej, for helvede, mand. Skulle jeg swipe? Ja. Og i går, der sagde vores statsminister, selvom statsminister Mette Frederiksen var statsminister i tv-interview. Men hvorfor egentlig åbner Danmark op? Nej. Men selvom der godt kan gå et presset møde. Gav, hvor jeg glæder mig til, at der ikke er, at der er... Og det er nok godt klæde. Kan du lide den? Super nu. Ja. Jeg piller lige næste sidst. Tak for det. Og statsminister Frederik Mettesen. Ja. Det her, det var ugens med Anna Lind. I næste uge, der er det dig, Jonas. Ja, det er det. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Vi ses.